Hello, Isa. Yes, my friend, how are you? Yeah, good. How is it? I'm
Asger Olsen. Pierre Emil Højbjerg. Hvor er det lækkert! Kontrolleret af Pierre Emil Højbjerg. First touch. Ja. Dejligt. Vi har lige slået en virkelig god modstander, som var tæt på at komme meget, meget langt til EM. Vi kunne selv mærke derinde, hvor svært det var at spille mod dem i faser, hvor gode de er til at holde i bolden, hvor svært det er at få bid i presset på dem. Men vi blev bare ved og blev ved og blev ved. Og så spiller vi lige til dommeren fløjter, til grænsen og ikke længere. Og det er stærkt. Stærkt, vi holder hovedet koldt. Det er lige præcis sådan, det skal takles. Kæmpe stort tillykke, drenge.